Og den stammer i virkeligheden fra en t-shirt, jeg så. Fra faktisk en kvinde, som havde en t-shirt, der var stillet til rundt, og jeg sagde til ham, det er fandme en god titel, så lige på det lader, så skal vi skrive sammen. Og så gik vi og skrev lidt, det var faktisk, det, vi havde haft den i tanken i lang tid, og vi havde gået og haft nogle idéer til den, og kort og så videre. Men det endte med at blive den sidste sang, vi indspillede på pladen. Og vi lagde den som det sidste år, og jeg synes, den passede godt som en afslutning på pladen. Og den handler i sin enkelhed om, den har sådan et livsforløb, handler om en pige, der vokser op. Og så er ideen jo bare, at nogle gange så går det godt, nogle gange så går det ikke godt. Så når det er bare, det må man så meget acceptere. Man skal smage noget dårligt rødvin for at kunne lide det gode gange. Bum. Jeg har det. Og du siger, jeg er gammeldags. Your feet on the ground.